I dag viser stor betydning, det har med sten. Det er rigtig mange år, jeg kommer til Alperne for at lave Yin Yoga Retreat. Her Ulle, det er helt særlig energi fra bjergene. Man kan høre rigtig, hvad naturen siger til en. Ulle i Alperne, det er rigtig godt at lave Yin Yoga ude på stor sten. Hvis du kan finde stor sten til at lave Yin Yoga, så det er ekstra kraftfuldt. Her man rigtig kan lade op og blive et med natur. Det er som om man genopladder batteri med kærlighed til alle væsener og hele univers. Og det er rigtig godt for motion, det er, hvis man laver stenehoppe. Hoppe fra sten til sten. Det giver rigtig god flow. Man kan blive et med bjerge, men at gå med bare føler og være helt sig selv. Og det er, hvis man er rigtig dygtig til at lytte. Måske man kan høre, hvad det er, stenene fortæller en. Ja, hallo. Det er Jeppe G&T. Er det nogen der? Den svarer mig. Den siger, den har det dejligt. Det er god dag i dag at være sten. Du kan lære mere om Yin Yoga i næste video og booke mig til Yin Yoga på jinyoga.dk.